Ole Friis, du forsker blandt andet i strategi og strategisk ledelse. Og der skal jo nok være nogle af seerne derude, der tænker, det er meget fint med alt det her strategi. Der er masser af det ude i virksomheden, der bliver brugt ufattelige ressourcer på det. Men er det i virkeligheden ikke bare gået hen og blevet et slags et buzzword for topledere og mellemledere? En slags akademisk beskæftigelsesterapi for den måske lige frem. Hvad vil du sige til de folk, der siger den slags? Langt hen ad vejen, så kan jeg godt følge dem og forstå dem. Fordi der er jo også lavet undersøgelser, der viser, at forskning eller forandringsprojekter, strategiprojekter op til, ja, man kan sige, amerikanerne siger, 70% af de her projekter, de bliver aldrig til noget, de bliver på hylden. Vi har en dansk professor, som siger, at helt op til 90% af de her strategiprojekter og forandringsprojekter, de bliver ikke til noget. Så ud fra det forhold, så vil jeg jo langt hen ad vejen give dig ret, og jeg kan godt forstå, hvis mange derude siger, jamen det her, det er ikke nemt. Men strategi er heller ikke nemt at arbejde med, fordi vi arbejder jo med fremtiden. Strategi handler om, hvad skal vi leve af i morgen, hvad skal vi gøre i morgen. Og dermed har du måske også sagt, at altså, det er jo let at lave en strategi, men desværre er, når den så skal implementeres. Det er i hvert fald min opfattelse. Lidt fræk sagt, når jeg driller ledelse, når vi snakker om det her, så plejer jeg at sige, at det tager 2 minutter at lave strategien. Resten af tiden bruger vi på at finde ud af, hvordan får du den implementeret. Omvendt er der jo garanteret altså nogle medarbejdere, som synes, de har fået rigelig strategi. Ikke? Man taler strategi hele tiden, og, ja. Og man kan måske ikke helt se, hvorfor det er så hulens vigtigt. Det kan jeg godt følge dig i, ud fra det forhold, også noget af det, jeg har været meget optaget af i mit, eller, og er i min forskning, det er jo egentlig det, der hedder, jamen hvad skal man egentlig bruge sin tid på, når man er på arbejde? Man skal jo helst lave det, man er ansat til. Og man kan sige, traditionelt er det ledelsen, der er ansat til at lave strategi og finde ud af, hvad skal vi bruge vores tid og vores ressourcer på i morgen, og medarbejderne skal så løse de opgaver, der er hen ad vejen, servicere kunderne og hvad det nu kan være. Men det lader så også til, at Når tingene bliver mere og mere komplekse, når vi putter mere og mere viden ind i stort set alle virksomheder, jamen, så bliver der et større og større behov for at vide, hvad vi skal. Hvad skal vi bruge vores tid på? Vi skal træffe beslutningerne meget hurtigere. Vi kan ikke altid vente på, at chefen kommer hjem. Så ud fra det forhold er det også vigtigt, at du får alignet din organisation. Og det er en af argumenterne for, at du egentlig involverer, som du siger, mellemlederne, men så sandelig også medarbejderne, i de her strategiske overvejelser. Det vil sige, at det handler om at få så mange i virksomheden involveret i at forstå, hvad er det, vi skal, hvorfor er vi her, men så sandelig også for, at den enkelte kan finde ud af, hvorfor skal jeg være her. Så strategi er altså mere en akademisk beskæftigelsesterapi, og vi skal snakke mere om det her med at involvere medarbejderne lige lidt senere. Men vi må heller lige få slået fast, altså strategi, hvad er det egentlig for noget? Er der en definition på strategi? Du kan sige, forskningsmæssigt, der er det en af de områder, der er meget stor uenighed. Det vil sige, der findes et hav af definitioner. Nogle, sådan grundlæggende kan man, vil jeg sige, man kan tale om, at der er nogen, der siger, at strategi det er noget, man har. Det vil sige, det er et stykke papir, hvor man har en vision, en ledestjerne, hvor skal man hen, og så har man en eller anden plan for, eller man laver en plan for, hvordan kommer man så derhen. Den tilgang, jeg har haft, er det, der i hvert fald i den her terminologi vil gå for at være lidt nyere og lidt frækkere. Jeg snakker også om, strategi, det er noget, vi gør. Det vil sige, i stedet for at kigge på et stykke papir, en vision, så kigger jeg også på, hvad er det, organisationerne gør. Så der begynder man at kigge på de aktiviteter, der er forbundet med at udarbejde, for eksempel, en strategiplan, men selvfølgelig også de aktiviteter, der er med at udarbejde eller gennemføre det, vi har bestemt os for, vi gerne vil. Noget af det, der er afgørende for, at en strategiproces lykkes, siger du, det er jo, at man kan finde ud af at involvere medarbejderne på det rigtige tidspunkt og på den rigtige måde. Hvorfor er det så vigtigt, at medarbejderne er med i det? Altså, det er jo for mit vedkommende er det jo en lang tradition, jeg har. Før jeg blev ansat i universitetsverdenen, har jeg været konsulent, og der har jeg egentlig stiftet bekendtskab med selvledelse. Og selvledelse har jeg jo set som en organiseringsform, hvor man kan sige, at du overlader mere og mere ansvar til den enkelte medarbejder, ud fra det forhold, at jeg har stor tillid til, at de medarbejdere, der er i en virksomhed, de faktisk kan løse opgaverne selv. Ud fra det forhold,
kan man sige, så skulle der heller ikke være noget i vejen for at involvere dem i, hvad vi skal lave i morgen, altså involvere dem i strategien for i morgen. Hvorfor gør man det så ikke altid? Traditionelt set kan du sige, hvis du kigger på strategiforskningen, som har kørt siden 2. verdenskrig, jamen der strategi har jo været forbeholdt topledelse, og der er op i 70'erne, måske først sådan rigtig i 80'erne, 90'erne, der er der kommet mere fokus på mellemlederlaget, på Rockwell-laget, hvor man siger, vi skal have den her, de her strategier eller de her aktiviteter, dem skal vi kommunikere ud, så vi er nødt til at involvere mellemlederlaget meget mere. Hvor min tilgang er, jamen, hvorfor ikke tage den sidste bastion med, eller det sidste led i organisationen, eller det første led, alt efter hvordan du vender pyramiden. Hvad er det, de menige medarbejdere kan bidrage med? Altså, hvorfor er det så vigtigt, også for topledelsen går jeg ud fra, at få involveret medarbejderne i en strategi? Jamen, der er mange gode grunde til at gøre det, og jeg vil skynde mig at sige, at de grunde, der er til at gøre det, er også de grunde, der kan gøre, at man skal lade være med det, at det kan være årsagen til, at det går galt. Men hvis man vil skabe strategisk handlekraft i en virksomhed, jamen så skal du have committed medarbejdere. Hvis man skal have committed medarbejdere, så er det en fordel, at de kan finde mening. Og hvis det er sådan, at vi kan finde mening, så vil vi som individer, som mennesker, så vil vi godt handle, og så vil vi godt gå i den retning. Så det handler om, det er at få skabt en eller anden forståelse for, hvorfor skal jeg nu gøre det, jeg bliver bedt om? Hvorfor skal vi nu begynde at arbejde i en anden retning, end vi gør i dag? Og der kan man sige, den klassiske tilgang har jo været, at der har du haft topledelser, som er taget på deres workshops eller deres strategiseminarer. De har siddet og diskuteret og drøftet, hvor skal vi hen, hvad skal vi gøre? Og de har jo så haft tid til, sådan, hvis man kan sige det på jysk, at sove på det. Og sove på det, det er jo også, at når man får lov at sove på noget, så kan man jo få lov til at få det til at give mening. Og den her proces, den tager jo noget tid. Det sætter man så videre til mellemlederne, og mellemlederne skal så sende det videre til medarbejderne. Og det der at sende det videre, det foregår jo mange gange bare ved et informationsmøde. Og det vil sige, at du som medarbejder, så får du blot at vide, nu skal du høre her, i stedet for at vi går til A, så går vi til B. Og du får ikke tid til at forholde dig til det, du får ikke tid til at stille spørgsmål, du får ikke tid til at sætte dig ind i det, du kan ikke se din egen rolle, hvad betyder det her for mig? Og det betyder, så bliver du ikke en aktiv medspiller, måske bliver du i modsat fald en direkte modspiller. Mm. Men det lyder jo oplagt. Selvfølgelig skal man have medejerskab til en strategi. Men hvad er så ulempen ved det? Hvis man involverer, kan man involvere den for meget og for tidligt, eller hvordan? Altså man kan sige, lidt fræk sagt, så strategiindhold, det vil sige, hvad er målet med strategien? Det tror jeg langt hen ad vejen, hvis man begynder at kigge de fleste topledelser i øjnene. Det er ikke den, der tager tid. Det tager ikke lang tid at finde ud af, hvor store vi skal være, hvor meget omsætning vi skal have, hvor meget vækst skal der til. Jeg tror, udfordringen den ligger i at få implementeret det, vi beslutter os for. Mit sidste forskningsstudie her, det viste, at jamen ved at du involverer medarbejderne meget tæt på strategiformuleringen, jamen så får du en hurtigere implementering. Du får en aligned organisation. Hvad betyder det? Jamen det betyder, at vi er enige om retningen. Det vi er enige om de opgaver, vi skal lave. Vi ved, hvad vi skal gøre. Og ud fra det forhold kan du sige, at i sådan traditionelt, når du snakker om strategi, jamen så kan du tale om tre typer personer. Du kan tale om den, der laver en strategy formulator. Du kan snakke om en strategy translator. Og så kan du snakke om en strategy implementator. Og der kan man sige, at topledelsen har primært været dem, der har været formulator, og medarbejderne har været implementator. Og så har du haft mellemlederlag til at være translator. Ved at du involverer medarbejderne, for eksempel i at lave en business-strategi, det vil sige, komme med en handlingsplan for, hvordan vi når en vækst, jamen så får du jo medarbejderen til både at være formulator, translator og implementator. Og det er i sidste ende til fordel for virksomheden altid, eller hvad? Som udgangspunkt vil jeg sige, hvis processen kører fornuftigt, og du har det rigtige setup, ja, så vil det vil til enhver tid skabe en hurtigere implementering. Og i forhold til det, jeg nævnte før, så vil det også skabe den strategiske effektivitet. Det, der selvfølgelig afgør, om du så kan nå bedre forretningsresultater, det hænger jo selvfølgelig sammen med, at der er lavet en rigtig strategi. Men effektiviteten, vil jeg til enhver tid hæve, den kommer, for du får commitment, fordi
Det er svært at gå imod noget, du selv har været med til at beslutte, du skal gøre. Der er selvfølgelig forbundet mange risici og mange ulemper ved den her involvering. For det kræver selvfølgelig nogle andre kompetencer i dit ledelsessystem og i din organisation generelt. Det vil sige, at du skal jo være bedre til at håndtere dialog, som kan gå begge veje. Du skal måske begynde at være opmærksom på, at du skal kan håndtere mange input, hvor førhen at det har været forbeholdt et ledelsessystem og tage sig af de her beslutninger og komme med de her idéer, hvor du skal være åben og lydhør for, at det kan komme ned fra i organisationen. Og det kræver selvfølgelig nogle andre lederkompetencer i ledelsessystemet. Hvis vi så lige her til sidst skal konkludere, altså for og imod medarbejderinvolvering tidligt i en strategifase, kan man sige noget om, er det generelt en fordel for alle virksomheder, uanset om det er private eller offentlige, at have den tidlige involvering, eller skal man træde lidt varsomt? Jeg vil sige, at den måde virksomheden eller organisationen har arbejdet med strategi indtil videre, er ret afgørende for, hvor langt man bør gå i involvering. Men som udgangspunkt, så er min erfaring, at man kan altid involvere lidt mere, end man har gjort.